startede som ingeniør på Dansk Teknisk Universitet, som maskiningeniør, og læste videre som designer og innovation. Og nu er jeg så kommet til mere kunstneriske udtryksformer, hvor man laver design af møbler og kunstværker og alle mulige accessories, forskellige ting og sager, som man kan putte ind i sit liv. Man kan lave ret stort og meget bredt i den her størrelse. Det vil sige, at der er faktisk ikke nogen begrænsninger for, hvor stor skulptur man kan lave. Det er glasfiber. Lige den her er lavet af polyester og glasfiber. Glasfiberne, jeg har brugt fra, det er de, man samler bruger i både. Og i benene har jeg lagt et specielt glasfiber ind, som man bruger til vindmølle. Den er meget let. Det vil sige, den vejer lige omkring 5-6 kilo, 8 kilo måske max. Jeg har arbejdet med den her form, som er en unwrapping-teknik, hvor man har et 3D-objekt, man unwrapper i 2D og samler igen i 3D. Det er ret super holdbart. Jeg havde sådan en, jeg gerne ville destruere, men det var simpelthen bare umuligt. Jeg måtte stå med en vinkelsliver og skære dem i stykker. Det er simpelthen mere eller mindre umuligt. De er meget sejlede, de her. Jeg sprøjtemaler mine emner, så de får den der meget rene fornemmelse, meget glatte fornemmelse. Det er en grundmaling, så den skal lige slides lidt til og gøres klar. Men ellers så kan man få dem i alle skins farver. Hvis du køber en stol af mig, så kom ned på Galleri Bohème.